Vi har om osmose i cellen og permeabilitet i cellemembranen. Permeabilitet er et udtryk for cellens evne til at regulere mængden og koncentrationen af stoffer inde i cellen. Små upolære stoffer, som f.eks. steroider, det vil sige noget som kønshormoner, carbondioxid og dioxygen, kan let gennemtrænge cellemembranen. Andre stoffer som polære stoffer, det kan være vand eller ioner, eller store molekyler som glukose, kan ikke gennemtrænge cellemembranen. Derfor skal de have specielle celleproteinkanaler til stoffet. Her er simpel diffusion. Det er osmose, som vi vil snakke mere om. Det er simpel, fordi den er meget simpel, og det er en passiv transport, fordi cellen ikke skal bruge nogen energi, altså ATP, på at få den til at virke. En anden form for transport er faciliteret diffusion, hvor det er ligesom med vand, at den simpelthen udligner ifølge diffusionens principper, altså der skal være en lige stor koncentration uden for cellen og inden for cellen. Her kan der bare komme andre ting end vand igennem, og den kan også kontrolleres lidt mere. Den er stadigvæk passiv, så der bruges ikke nogen energi på at få den til at virke. Den sidste er aktiv transport, som cellen bruger ATP, altså energi, til at regulere. Det er til stoffer, som har en væsentlig højere koncentration uden for cellen eller inden for cellen, så cellen skal bruge energi på at hente dem ind eller lukke dem ude.